Her på Billedskolen, der samles vi for at producere billedkunst. Det gør vi sammen, og det gør vi med godt humør. Jeg er læreren, så fortæller jeg jer, hvad I skal lave, hvad I er gode til, og hvad I kan øve jer på. Vi kommer til at arbejde med mange forskellige ting, og I kommer til at blive meget interesseret i flere forskellige teknikker og materialer. Og I kommer til at overraske jer selv, det er helt sikkert. Vi har hold fra 0. til 2. klasse og fra 3. til 4. klasse. Så hvis du går i en af de klasser, så er du velkommen. Så er du velkommen. Ja. Vi kommer til at skulle arbejde med at udvikle nogle af dine tekniske færdigheder osv. Men der skal godt nok også være plads til, at vi skal have det lidt sjovt, og det skal være spændende, ikke? Og vi har alle sammen de ting, der interesserer os rigtig meget, som det måske mest er os, der går og synes er spændende. Det vil jeg gerne give plads til, at du kan arbejde med på Billedskolen. Vi kommer selvfølgelig til at skulle bruge mange forskellige redskaber og medier at arbejde med. Der er eksempelvis maling, fordi det er jo en billedskole. Men det kommer ikke kun til at handle om at male billeder. Vi kommer selvfølgelig også til at tegne, vi kommer til at klippe og klistre. Vi kommer til at lave grafik, malertape, linoleumslit. Hvis man er stor nok, så kan man bruge kniv. Ja, måske er der nogen, der tror, man skal være god, inden man starter på billedskole. Det er noget værre fis. For det første så er vi alle sammen gode. Jeg kan sagtens fortælle dig, hvad du er god til. Nej, du skal bare være dig selv. Det er det vigtigste. Undervisningen vil foregå som holdundervisning. Hvor jeg som lærer vil stille jer en opgave og sætte jer godt i gang med den. Mens timen så skrider fremad, så vil jeg gå rundt imellem jer alle sammen. Og jeg hjælper jer ligesom med at forstå, hvorfor det her det fungerer, og hvorfor det her det måske ikke fungerer så godt. Selv tak. Når du møder ind til billedkunst, så har vi allerede, hvad du skal bruge af redskaber. Det sørger jeg for. Når vi sidder og arbejder sammen her, side om side på billedskolen, der kommer vi til at skabe nogle stærke bånd, både til hinanden, men også til selve emnet billedkunst. Det skulle gerne blive en del af dig. Så de ting, vi sidder og arbejder på i løbet af året, skal vi naturligvis udstille. Og I skal invitere jeres venner med, jeres familie, I skal... hvem som helst. Så når du kommer til at stifte bekendtskab med alle de her begreber som kontrast, detaljer, du kommer til at forstå både rummelighed og grafik på flader osv. meget bedre, så bliver verden meget større for dig. Mennesker kommer til at se sjovere ud, naturen bliver smukkere, og måske bliver edderkopper mindre klamme faktisk. Du kommer simpelthen til at udvide dit perspektiv så voldsomt. Og det glæder jeg mig til at hjælpe dig med.